I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. Ja, velkommen her i Julekongens Studio 24, hvor vi jo har en lidt dårlig nyhed faktisk. Ser du julemanden? Skæledyr er blevet væk. Der er ikke nogen, der ved, hvor det er løbet hen. Det er pist bort. Og derfor så laver julemanden jo alt muligt andet end at være juleagtig. Det vil sige inklusiv kleiner, gløk, glanspapir, sjove rensdyr, gaver til dig, gaver til din mor, gaver til din morfar, gaver til din hund, gaver til de søde børn i Svendborg og alle mulige andre steder. Der er ikke noget risengrød, der er ikke nogen pebernødder, der er ikke noget kransekage, der er ikke nogen brunkager, der er ikke nogen jødekager, der er ikke noget marcipan, der er ikke noget nougat, der er ikke noget konfekt i det hele taget. Det bliver lort. Lort med mindre. Og her, der må man bare sige, hvis der er nogen, der ved noget om kæledyr, så er det jer. Det er børn, der ved noget om det. Nu er børn, der er rigtig glade for kæledyr, ikke? Elskede fad. For jeg tænker, at den er så langsom. Du er grøn. Og jeg er grøn, og sådan er simpelthen. Altså, julemanden er faktisk først grøn. Og så tænkte den anden julemand, nu er jeg rød, fordi cola er rød. Og så blev det til skildpadder. At julemanden, han var faktisk først blå, og han er opvokset i Indien. En ile. I så blod, og blod er rødt, og julen er rød. Det var en lysrød kænguru, det var klart. Ja. Altså, jeg er jo ikke den eneste, der hører stemmer ind i mit hoved om, at der er en eller anden kænguru dernede, der synger bjælleklang. Hvis du kan hjælpe mig med at finde frem til et, hvad er julemandens kæledyr for net? To, hvor er det blevet af? Så er jeg sikker på, at det nok skal blive jul i år. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. Decorate.